hvor er vi så hen nu her på Hawaii? Nu er vi sgu da hen ved den sorte strand. Det er bare en strand, der er helt sort. Og sandet er sort. De har sgu mange spændende ting her på Hawaii. Lad os gå ned og se på det. Åbenbart så skulle der være en sandsynlighed for, at der ligger havskildpadder op på den her sorte strand. Men der er mange mennesker her, så det gør der nok ikke. Så nogle tortoise der, de giver sgu da ikke alle de der mennesker der. Gør de da ikke det? Hvad, venner? Ja, det er fedt. Fedt, Selina. Det er fedt. Hvis du er typen, der ikke kan tænke selv, så må du selvfølgelig ikke røre ved dem. Men altså, man må heller ikke engang ride på dem. Det er sgu da mærkeligt. Sådan en stor søskildpadde, den kan da godt lige tåle. Sådan en 90 kilo mand sætter sig på den og siger: "Vamonos, skildpadde, vamonos!" Og så er der simpelthen bare det her sorte sand på den her strand. Det er meget sejt. Det må næsten være smuldrede lavasten, det hele basically. Der er lige sådan en lille, helt stille børnepool. Og så derude, så er der bare fucking raging waves. Det er voksenbølge, det der. Det er ikke de helt store 20 meter høje Hawaii surfbølger, men de er store nok, dem der. Prøv at se de her lavastenformationer. De ser rimelig sindssyge ud. Det her ser helt crazy ud. That's crazy, bro! Så er der noget mere sort strand her, men der er sgu ikke nogen havskildpadder, der ligger der, fordi der er alle de der fucking mennesker. All those damn people. Ligger der en derovre i midten? Og det kan da godt være, faktisk. Der ligger sgu en derovre. En af dem, der godt kan lide mennesker. Lad os skynde os derover. Vi skal sgu derover. Gør det ondt? Ja, men det gør man ikke for en skildpadde. Ja, men for helvede, man skal da hen og se skildpadden. Skal man? Hvad med de der sko, du går rundt i hænderne med? Det kunne måske være noget, der gjorde mindre ondt at gå. Nej, fordi så du er der små sten ned i, som der gør det endnu mere ondt. Nej, jeg ser. Ej, den er lille. Ej, en lille baby. Så, sort strand. Done. Check. Hvad skal vi så nu, Bobby? Nu der skal vi ind i en lavatunnel, hvor lavaen har cirkuleret rundt og skabt. Ja, jeg låser. En lavatube. Jeg blev sgu lige afbrudt på det groveste. På det allergroveste. Men en lavatube, som er skabt på sådan en syg måde, og det glæder vi os til. Ja, det gør vi godt nok. Det bliver spændende. Alt, der er blevet skabt af lava, er rimelig spændende. Vulkanen er lige derovre, 300 meter herfra. 300 meter herfra er den store vulkan Kikalikurikalikurikura. Ja, tak. Lavatube entrance. Caution, steep descent, use handrails. No. Flot, mand. Fuck, har flot. Ja, ikke? Jo. Prøv at se de der blomster i. Den der. Og den der kringle, kanelsnegl. Ja. Det er bladet. Det er den, der bliver til dem der. Så kommer indgangen her. Inside your own risk. No, damn it. I like risk. Don't threaten me with a good time. Den er fed. Totalt filmagtig indgang. Den er sej. Ja. Straight from the teeth of Mother Nature. Og man skal selvfølgelig ikke være i USA uden at få nogle overdådige størrelser her med milkshakes. Sådan der, venner. Fucking over 1 liter milkshake her. Lad os flække det. Så venner, efter en fucking lækker milkshake, så er vi sgu på vej op til Mauna Kea, som ikke nok med, at det er Hawaiis højeste bjerg, så er det faktisk verdens højeste bjerg, hvis man altså tager det fra bjergens fod. Bjergens fod i det her tilfælde, altså nede under havet, ikke? Men det bliver spændende, og nu er vi faktisk lige kommet til der, hvor fucking skydækket er. Det kan man godt se, og bliver helt tåget. Så om ikke så lang tid, så har vi faktisk kørt hele vejen op over skyerne. Og i løbet af det sidste kvarters tid, der er graderne faldet fra 27 grader til 9 grader. 8 grader blev det lige. Det er sgu meget grinerende at køre op ad et bjerg. Hvad siger du, Zelensky? Giv os dine informationer. Jeg vil bare lige sige, nu har jeg jo undersøgt det, og man kan jo være højdesyge, når man skal op ad et så højt bjerg.
går Hvad er langsommere. det højdesyge er, Selina? Jamen jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror det har noget at gøre med, at der danner sig nogle gasser i ens blod. Eller er det under vand? Jeg kan godt mærke Det er dykkersyge i hvert fald. Kan du mærke gasserne, B? Jeg synes også, jeg har det svinget. kigge herop. Vi Ja, kommer okay. overskylden nu. Nu kommer vi over skylden. Nu begynder det altså at være op over skyerne her, venner. Wow. Jeg kan godt lide det bjerg derude, der er helt rødt. Lidt sort på. Og igen, når man går så højt oppe, man kan godt mærke det. Luften er tynd. Så er vi der næsten. Og så venner. Så kommer man op over vinden, eller hvad? Ej, hvor sygt. Wow. Oh, that looks pretty sick. Wow. Ja, men det er sgu rimelig koldt, når man kommer fra 30 grader nede på havniveau i Hawaii. Og så går man op på toppen her, og så er der bare under 5 grader, tror jeg, sådan cirka. Og så er det godt, at man har en fucking dejlig kammerat, som gider låne en. Hans par bukser, selvom han selv bare kører shorts. Ja. Som en fucking viking. Sådan er det. Sådan er det. Men hold kæft, mand. Det ser flot ud. Ja, hvor er det bare fucking Over flot, alle mand. skyerne, det er for sygt. Det er fucking sindssygt. Prøv at se ham der. Titanic Man. Hvad siger I så, venner? Hvad? Er det flot, eller er det grimt? Jeg hælder mest til flot. Grænsen til spektakulær. Ja, det er fandme flot. Det er ikke Amazing Grace. Så er der bare et fucking tæppe af fucking skumfidus derovre, mand. Og så, wow, der kommer solen kraftedeme med. Så kommer den frem. Hej hej. Hej hej. Hold kæft, hvor er det flot, mand. Prøv at se, hvordan solnedgangen bare danner sådan en høj orange stribe, som går op i resten af himlen. Det ligner lava. Himmellava. Men jeg ved ikke, hvordan man fanger. Jeg har bare set nogle udsendelser om sådan fanger i Blue Marlin og alle mulige sådan kæmpe, Gigantiske fisk. kæmpe svære fisk. Ja. Hold kæft, mand. Sikke en dag. Så har vi også været ude og snorkle i morges. Bedste sted i Hawaii. Så har vi kørt hen til det højeste bjerg på Hawaii. Højeste bjerg i verden. På nogle fronter. Og nu skal vi op og chille på værelset. Med aftensmad, som åbenbart i dag kun består af chips. Chips og dip. Hvad det ikke giver af sundhed, det gør det op for i lækkerhed.